Hej og velkommen til Skype med WeFarmer. Vi vil i dag prøve at illustrere, hvordan vi skyper. Enten hos os, hos en tysk grossist eller hos Dijon. Det er nok mest Dijon, vi vil gøre det hos. Det er i hvert fald der, vi vil lave den rigtige video. Det her er kun en prøvevideo af, hvordan vi vil skype hos Dijon. Så den 15. april, der laver vi simpelthen vores video hos Dijon. Præcis hvordan alt det kører. Men vi har en kunde, det er min makker Lotte, som sidder hjemme hos sig selv og venter på, at vi ringer hende op. Og hun vil gerne købe en Belifærum og 2 sarkofytoner, som jeg har her. Jeg er rimelig sikker på, at det er dem, hun vil have. Og fisken ved at gå der. Der er nogle andre hernede, vi også lige kan prøve at vise hende. Men nu må vi prøve at se, hvad hun synes om. Så Lotte, så har vi fundet din fisk her. Det er en frisk fætter. Hvad siger du? Synes du, den ser tynd ud, eller er den tyk nok? Og... Ej, den er super perfekt. Rigtig god rund mave og fine farver. Den ser rigtig sund ud, den vil jeg gerne have. Så Lotte, så fik vi lige zoomet ordentligt ind og fik de her 2 sarkofytoner her. Ordentlig video optaget. Der var fisken igen. Men det er de 2 her. Er det dem, du er interesseret i? Eller der er lidt andet udvalg og noget. Jeg ved ikke lige helt, hvad der er, du synes, men... Det er i hvert fald dem, som der du har skrevet på. Der er nogle andre hernede og noget, men det er sådan lige det, der er. Jamen, det er lige de 2 der. Lige præcis. Og så vil jeg gerne have nogle af de andre også til næste gang. De er super fede alle sammen. Så vil vi sige tak for i dag. Vi håber, at I alle sammen I har nyt videoen. Lotte har forhåbentlig fået det, der hun skulle, og se med Skype. Lidt eller hun selv har været der. Vi håber, vi har givet hende følelsen af det i hvert fald. Om nogle timer, så forlader vi Dijon. Og med det samme, vi gør det, der giver vi Lotte en sms. Så ses vi senere om aftenen. Det bliver før kl. 12 hjemme. Vi glæder os til at se jer alle sammen. Hej.